så er det med at sætte... Prøv at sige noget intelligent, fordi du er på kamera nu, Emil. Vi sætter 4 ræb på båden. Det slukker. Hvad fanden? For drukken dyr, der er. Det er ikke. Hvis vi får nogle hundfisk, der er klar, så ser Peter også godt for dem med. Ja. Men vi snakker små hanner også, Emil, ja. Også? Jo. Alt, hvad der bare er lidt mørkt. Ja. Der er kun af de kan. Og der er ikke. Ja, det bliver der ikke. Ja, der er en. Ja. Hov. Det var godt fisk. Det var en dame, ja. Så er vi her, Michael. Så er vi her. Så skal du da gerne. Der var han, ja. Hvor fanden røg han hen? Ja, du holder ham bare, Michael. Hvor fanden røg han hen? Bare løft. Ja, bare op med den. Så er fint, Daniel. Ej, så ryger han. Jamen, det er jo også en udleje dame. Det er udleje dame, det er mig ham, der er det. Ja. Jamen, det kom godt nok her, hvor de skulle være. Det var fint. Prøv at se her. Er det odderen, der går her? Det er roligt. Det er faktisk mere på bækkerhanner også. Meget nemt. Der er en stor lige her. Det kommer her. Ja. Det er egentlig vigtigt også, den der. Også sort på lugen, det ja, det var. Han var klar. Lidt mere, så er vi kørt. Så hjælper jeg på, ja. Der var et her inde under kanten. Ja, vi skal nok se, hvis der kommer noget, vi kan bruge. Ja, du har han. Godt. Den er ikke stor, men den er sort. Det er vigtigt. Der er en 14 cm, det er vigtigt som 5 cm. Hvad siger du? 14 cm, det er vigtigt som 5 cm. Ja, ja. Det er ikke noget nyt, det har vi gjort i 20 år. Ja, ja. Det er mange, der ikke... Lige siden vi fik lov, Jan, har vi gjort det. Det har vi. Som den første forening, tror jeg, nogensinde. Ja. Det tog lidt lang tid for at Peter Gersen. Ja, det var imponerende. Ja, det skulle tage så lang tid, godt nok. Hvor du tænker uden om kæden der. Nej, stor kål den der. Det er helt vildt. Det kommer bare ud. Det er jo her. Det er lækkert. Du kan både tage roks. Det var rigtig bedre. Og det var ham, vi så oppe ved broen. Nej, det var mindre. Nå. Ja, den, det er sådan nogle, den. Ja, det er fint. Kommer ind der. Sådan. Ja, det ser jo nok ud. Det går. Der er der en 5-6 hanner nu. Ja, det er ikke det? Der er 2 store hanner, og så en 3 små. Nu er det så ikke en selv mere. Ja, yes, det er godt. Så er ikke lidt frem her. Nej, det kan man ikke. Der i bunden der, den faktisk fra modstand. Ja, der er meget modstand i det der. Jo, det kan vi jo. Hold lige igen. Det kan vi også. Det er ikke med en ordentlig modstand, ja.
Den er faktisk svært jo, ja, men den bruges. Ja, ja. Det er det, han kunne lave sidste gang, hvad det? Det er bare stillet op. Jeg ved ikke, har du ikke lavet? Der var han. Du skal bare dække en meter. Ham, der har mistet den største fisk. Hvis ikke du havde blevet negl, så havde vi fået den her, så kunne du ikke have kommet neglen ned i bambustangen der. Det var flere, jeg mistede på de første uger egentlig. For helvede. Du plejer jo bare at sidde på din fede røv, der kan du ikke engang tage på den. Jeg må ikke stråle rundt. Sådan er det. Prøv lige at komme helt under. Jeg har kamera i gang nemlig. Så skal jeg lige give ham lidt. Jeg har ikke op i hovedet for os selv. De lægger den luft, den fejl. Der var han. Den kommer. Ja. Ja, ja. Så var du heldig, at du selv mig i båsen, hva'? Den fanger sig selv. Det gjorde han. Michael. Den vækker, mand. Kan lige ikke kongen der. Seriøst? Var det en bækker, Michael? Ja, det var en vækker. Nej, det var sådan oppe i nær net i plads, ikke? Torben, så tager jeg op i år. Det er efter at have over, der siger du. Ja, ja. Fanden er på en rart. Det vil jeg gerne have. Jeg har kage med i dag. Kom igen. Det var også en dejlig bitte bækker der med. Skønt. Ja. Flot fisk. Var det også en vækker? Jeg tror, Det tror jeg, det var, ja. Den havde farveren til at være bækkeret. var det. Jo, det tror jeg, det var. Det er 4 år, jeg har lyst til at prøve. 5 år, jeg har været til 11. Der var noget der, ja. Dejligt. Jeg har aldrig fået en fisk. Jeg har aldrig fået en fisk i de huller. Og det har I ikke? Nej. Så jeg tror, det er simpelthen det er mere. Ja, det er en vækker. Bare ned i vandet med en der indtil Emil er klar, så er det. Så kører det. Så er det også fint. Ah, det er skønt. Ja, det er dejligt. Det har vi faktisk set heroppe før. Jo, det har vi. Jo, for 20 år siden. Det er også sin ret. Jeg har så kæmpe noget vækker. Det er godt, man gør det egentlig. Ja, Nej, jeg tror den over nærmest. dejligt. Det er Torben overfor. Selvfølgelig, så en gang vi kørte over til Gold River. Jeg stoppede bilen lige pludselig, sagde jeg bare. Der rykker alle døren op. Så stod vi over på ræd og række, det fik jeg også spillet af. Tak for Emil. Smil! Men jeg ved ikke, om den kom på. Jeg ved ikke, om jeg kan zoome så meget med Emil. Jeg tror ikke, jeg har været nu på det.
Det plejer det ikke at gøre. Det var fint, den der er rigtig flot. Så tror han der. Ja, det er også lækkert, det her. Det kan jo godt bruges, det her. Altså det er, han siger, vi kommer 4 mand, hvis det er i orden. Vi tager også noget at spise med, hvis det er i orden. Så er det ikke svært at sige nej, ikke? Mig blev til. 25. Han i alt med fra sidste gang. Lige på prik. Nej. Det var sgu da dejligt. Man skal bruge det var spændende. Det er faktisk det. Den er god nok.